Hej allesammen, og velkommen til Mavesedon. Ja. I dag vil vi snakke lidt om, hvordan Mavesedon, han ligesom kommer til udtryk på en række billeder. Ja. Første billede, det er det her. Og der ser vi lidt, at Mavesedon, han står lidt med en solnedgang i solopgang i baggrunden og bliver vist som en gud. Han er lidt af en gud. Ham Mavesedon. Ja. Solens farve, den er rød. Og det er jo ligesom den kommunistiske farve. Han er jo den kommunistiske leder, jo. Som yeah. Forholdet mellem Mao og folket. Jo, det næste billede, det er så det her. Her ser vi et billede af Mao Zedong, der står ved sammen med folket. Og han er lidt højere end dem. Ja, en lille smule. Ja. Og så har han en glorie over hovedet. Og det er jo meget interessant, fordi at han er jo en gud for folket. Og en glorie, det er jo lidt religiøst ritual. Folket, de smiler og trykker ham i hånden, og de er bare ælde vilde med ham. Og det er jo lidt som konfucianismen, ikke? Så han er jo... Han har fået himlens mandat. Så ja, tak for i dag. Det sidste billede, det er det her billede. Er det ikke også rigtigt, Andreas? Hvad kan du sige om det her billede? Billedet ligner en mand. En mand? Det er navnet Mao Zedong. Det er nemlig rigtigt. Han kan flyve. Nej, det kan han ikke. Det er nemlig bare hans hoved, som er blevet skåret ud af kunstneren. Og hans billede er omringet af en gul glorie. Solen. Eller en sol. Og nedunder har vi folk. Små mennesker under livet.